Jo, hvad så alle sammen, velkommen til den video. I dag så skal vi reagere til Post Malone. Og det er fordi Post Malone har lige udgivet sit deluxe af hans nyeste album, 12 Carat Today. Ja, I ved mener, hans nyeste album, som har reageret på live. Og i sidste video så reagerede vi på Waiting for Never. Nu reagerer vi på den sidste sang, som er Hateful. You wish to see the lefty light fire, got me coughing on my heart. Yeah, you the type to try to throw my ass in jail just because it's real. I guess we are the same, no. We could've taken this shit all the way to Mars if we just hateful, hateful. Why is it you want me dead? Calling me a faithful, faithful. Oh, give that a bang. Good bang. De begge to bangers, 100%. De gør for album endnu bedre, men det er allerede amazing i forvejen. Så hvis jeg skulle give, så jeg vil sige, at den sidste er bedst, er det fedt at slutte på den. Den anden er også en banger, så fantastisk sang. Det her album bliver bare endnu bedre og bedre. Og jeg tror, at med det her, så bliver det bare endnu bedre, nu hvor jeg kan lytte noget mere. Så husk at like og subscribe, og så ses vi i næste video, som kommer i morgen. Og du er nok weedy den der.